Kalk er et mineral. Kalk er et mineral. Når man vokser, har man behov for meget kalk. Når man vokser, har man behov for meget kalk. Har du behov for yderligere information? Har du behov for yderligere information? Ælt dejen yderligere 3-4 minutter, indtil dejen bliver luftig. Ælt dejen yderligere 3-4 minutter, indtil dejen bliver luftig. Mor ælter dejen. Mor ælter dejen. Jeg kommer mel i dejen. Jeg kommer mel i dejen. Jeg kommer jod på mit sår. Jeg kommer jod på mit sår. Jeg har et sår på mit knæ. Jeg har et sår på mit knæ. Jeg har fået en skramme på mit knæ. Jeg har fået en skramme på mit knæ. Det er bare en skramme. Det er bare en skramme.